Jeg tænkte, at jeg lige ville optage en lille film her fra smukke dag i dag. Jeg er lige ude og gå en lille tur. Trække vejret, den friske luft her på Møn. Så vil jeg lige vise jer, hvor det er, vi bor her på Slotsholm. Og der er det. Det er lige der. Ups, der var en finger der. Der har vi vores dejlige hus, som vi nu begynder at dele med rigtig mange andre. Og så har vi golfbanen her. Møns golfbane, som er en stor 18-hullers golfbane og en par 3-bane og alt muligt forskelligt. Og så har vi Stege Nord, som ligger lige her, og for enden af nordet ligger hyggelige Stege. Så ja, vi håber, at I kommer ned og besøger os hernede på Møn på Slotshøj.